Lige inden videoen starter, vil jeg lige hurtigt vise jer, hvilke ting man skal bruge til at skifte bagbremsen her. Så ja, det første du skal bruge, det er sådan nogle, jeg kan ikke lige huske hvad de hedder, men sådan nogle nøgler her, både i størrelse 8 og i størrelse 10. Og så skal du også bruge en topnøgle i størrelse 10. Og så skal du bruge sådan en skraldnøgle. Og så skal du også bruge en top størrelse 12. Og så er det en god idé at have en slagnøgle med en størrelse 24 til at få hjulet af med. Men du kan også bruge en stor skraldnøgle eller en momentnøgle eller sådan noget. Og så burde de også kunne komme af. Så ja, det er egentlig bare det, du skulle bruge. Og så må I nyde videoen. Moin! Moin knæde, og velkommen til den her video. I den her video, der skal vi have skiftet bagbremsen på en knallert. Og det er jo så i det her tilfælde bagtrumle. Og der skal vi så have nogle forskellige ting af. Vi skal have den her udstødning af, for at vi kan komme ind under. Og så skal vi lige have den her af, men den kommer af samtidig med det her. Den skal nemlig ikke helt af. Og så er det egentlig bare at få dækket af. Og det er en god idé at have sådan en dobbelt støttefod. Fordi så kan du lige få dækket nemmere ud. Men du kan sagtens gøre det uden. Det er bare lige at løfte stellet. Så er det nemlig nemmere at gøre det to mand. Så jeg tror lige, vi vil få udstillingen af. Og så kommer vi tilbage. Så har vi fået udstillingen af. Så nu kan jeg se den her. Den er løs, så vi kan bare få hjul ind under. Så skal vi bare finde en top, der passer på her. Og så skal vi have selve dækket af. Godt. Så nu har vi simpelthen løsnet den her. Så vi skruer den bare lige hurtigt ud her. Og så burde du egentlig gerne kunne tage eller pille selve hjulet af. Jeg skal lige huske den her skive her. Jeg kan få den her klamme ud. Kom nu, ønske. Så er det egentlig bare at få det her ud. Så har vi den her ud her. Sådan så vi, når det var lidt bedre plads at arbejde med her. Så kan jeg bare lige tage det helt ud. Så skal du bare lige huske at skrue det her rigtigt sammen igen. Når du er færdig her. Så tager du egentlig bare bremserne og lægger dem sådan ned sådan her. Ned, og så kan du bare rive dem ud. Og så er det fremme med de nye, som er dem her. Men jeg tror lige hurtigt, vi vil puste alt det her ud. Der ligger alt muligt snavs anden. Så vi puster det lige ud. Tror jeg, vi vil tage en klud og så lige et eller andet sprit eller sådan noget, lige at tørre det værste af her, eller det sidste af her, sådan for bremse ordentligt. Så det gør vi lige. Så er det egentlig bare at få de nye bremser på. Og der skal man have sådan en bestemt metode til det. Det kan godt være lidt svært. Godt. Så vil du simpelthen tage dine bremser og folde dem sådan, så de er sådan her. Og så vælger jeg bare lige at tage sådan, så de her ender her, de vender ind mod. Og det kan godt være rigtig, rigtig svært. Men så tager du egentlig og lægger dem her sådan ud over både den her runde herop. Både den runde herop og så den flade hernede. Sådan så den ligesom rammer sådan der ned på den flade hernede. Og så den runde herop. Og så er det egentlig bare at bøje dem sådan her ud af. Og det kan godt være rigtig fucking stramt. Sådan der, så fik jeg den ene. Sådan der, så var det den anden.
og så sidder de der. Og så kan du lige prøve at vippe den her ned her. Og så kan du se heroppe, at den her, den hindrer sig. Og det er ligesom det der gør, sådan at den bremser. Så ja, det var bare sådan, du gør det. Så vil vi lige få, få hjul og alt på igen. Du skal lige huske at skrue den her i igen. Det er lige at tage den der fjede, og jeg ved ikke lige, hvor fanden jeg har lagt den. Den har jeg lagt der. Bare at folde den her sådan ind over her. Gør den over. Og så vip den tilbage, sådan, så du kan se det her metal her. Så du kan se det her metal her stikke ud. Og så vil du have den igennem her et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor fanden mit hul der. Jeg kan ikke se et skur. Det var der. Og så vil du bare tage den her, og så skal du huske at vende det her indad. Den her bøjning her indad, sådan her. Og så skru den ind på den måde. Og så skal du bare have stramt den, indtil at din bremse er perfekt. Så ja. Og det kan du kan først indstille den, når du har fået hele hjul samlet. Men jeg skruer den bare lige lidt ind. Og så vil vi prøve at få hjul på nu, og så er det bare godt. Og når I får den her på, så er der sådan nogle hakker, ligesom nede ved kickstarteren. Og det er vigtigt, at den kommer godt ind over, sådan så du ligesom kan mærke, den sidder i hakket, og den er kommet godt ind over. Og så skal du huske at have din skive på, og der kan du ligesom se sådan nogle hakker her, som om at den har vendt sådan her ind mod før. Så vores, den skal jeg se her, ja, den skal vende sådan her ind mod, og så skal vi have den her i. Så er det vigtigt, at I spænder den rigtig godt. Ellers er jeres hjul, det drejer. Og det er ikke så luksus. Og så hvis I har, så er det klart en fordel at bruge en slagnøgle. Eller så må I bruge en momentnøgle eller et eller andet. Og så skal I bare jukke til. Og det er en størrelse 24 til i hvert fald til en hot. Jeg ved ikke lige til andre maskiner. Men så skal jeg bare have stramt den rigtig godt. Så ja, det gør vi lige. Perfekt. Ja. Godt, så er vi lige kommet om på den anden side. Og det er sådan noget, hvor du vil have spændt din bremse. Og så vil du nemlig rive den her fjeder lidt tilbage her. Og så vil du egentlig bare dreje på den her. Og så kan du mærke op på din bagbrems, om den er fin nok. Så vi vil bare lige hurtigt få spændt den her lidt. Jeg tror næsten, at det er fint nok. Så har jeg nemlig fået stramt min fint nok. Til det, jeg godt kan lige have den ved. Og så er det jo faktisk lavet nu. Det var egentlig bare sådan, du skiftede din bagbrems. Så ja. Tak for at du med. Hej.